Okay, jeg ved det godt. Du er allerede ved at være lidt træt af alle de der plakater, der hænger ude i lygtepælene af mig. Men ved du hvad? Der er faktisk noget, der er lidt særligt. Fordi derude, der hænger nogle af mine gamle valgplakater. Det, hvor jeg ikke har fået skæg endnu. Og det synes vi skal lave lidt sjov med. Så derfor, der kan du gå på skattejagt sammen med dine børn. Og hvad så? Hvad kan du vinde, hvis du finder en af de der gamle valgplakater af mig uden skæg? Jamen, så kan man blandt andet, hvis man er barn, vinde romkugler, naturligvis, og en lille slikæske. Og hvis man er voksen, en hel flaske rom. Benny, er du helt væk? Er det kun en flaske rom? Nej, det er mange flasker rom, og det er mange præmier. Men det er bare altså en hel flaske rom. Tøgrøver, du ved. Det er ligesom det er skattejagt, ikke? Ah, okay, det giver mening. Ja, jeg ved godt, det er lidt boomeragtigt. Men du kan gå på skattejagt derude og finde mine plakater. Det eneste, du skal udstyre dig med, det er en mobiltelefon.